I 2017 der havde jeg den store fornøjelse at få lov til at være med til at grave og faktisk være udgangsleder på en fantastisk lokalitet i Malaga-området. En grotte, som hedder Cueva de Ardales, Ardales-grotten. Her skulle vi skulle ind og finde ud af, om der havde været neandertalere inde i grotten, fordi normalt så finder du også pladserne foran grotten, fordi de tit opholder sig ligesom i grotteåbningen. Men der var grund til at tro, at der lige præcis i den her grotte faktisk også var fund af neandertalerne dybt inde i grotten. Og det er jo der, hvor man bliver nysgerrig, fordi hvorfor går man dybt ind i en mørk grotte, når man kan bo ude i lyset? Så vi skulle derind og grave, og det var fantastisk og også lidt udfordrende miljø selvfølgelig, fordi der er bælragende mørkt, når man skal sætte sådan en udgravning op. Så man skal sætte en masse lys op, så man har noget lys, så man kan se jordlagen osv. Men noget af det, der var rigtig fantastisk, det var jo, at så, mens vi gravede, hvor vi faktisk fandt spor efter neandertalerne dybt inde i grotten, så kunne vi jo kigge op, og over vores hoveder og på væggene omkring os, kunne vi se de her okkerfarvede prikker og striber og plamager. Og mens vi var der, så var der nogle andre forskere fra Max Planck-instituttet i Tyskland, som tog nogle bittesmå prøver på de her hulemalerier og daterede dem, og fandt ud af, at lige præcis de røde okkerplamager og fingeraftryk, som vi faktisk kunne se på hulevæggen, var så gamle, at det må have været neandertalerne, der har placeret det her røde okker på hulevæggen. Og så kunne vi jo lige pludselig koble det, vi gravede, de stenredskaber, vi fandt, som vi også kunne datere til neandertalerne, med det her maleri på væggene, som jo mere var, virkede som sådan noget leg, fordi det var en masse små fingeraftryk, prikker, nogle striber og plamager. Så ikke noget, der ligesom viste nogle dyr eller noget, men man kunne ligesom få et billede af, at der havde været måske nogle børn eller nogen, der ligesom havde syntes, det var sjovt at lave de her markeringer på væggene, mens vi sad og gravede nede i grotten. Men vi gik jo også på opdagelse i resten af grottesystemet, og der er et stort rum i den grotte, som hedder Stjernegrotten på dansk, eller hvad kan man sige, Stjernehimmelgrotten. Og det gør den, fordi at der faktisk er dannet sådan en hel masse krystaller i det her grotterum. Og når man går ind i det grotterum, så får man også sådan en ret fysisk oplevelse af, at der sker et eller andet fantastisk, ligesom om man står i en stjernehimmel, hvis man har lidt lys på sig. Og tanken om, at neandertalerne har brugt grotten og været på undersøgelse og været nysgerrige på, hvad er der herinde? Det får man helt tydeligt, når man selv går på opdagelser. Man ved, at neandertalerne har været der, og de har sandsynligvis også haft den her helt sådan kropslige oplevelse af at gå ind i et rum og så opdage det her fantastiske visuelle spil, der er, når sådan et rum er helt dækket af krystaller.